Viborg var en rig og betydningsfuld by i Danmark i begyndelsen af 1500-tallet. Her i Sortebrødre Kirke, der blev opført som en del af Sortebrødre Kloster, holdt dominikanermunkene til. Kirken var blot en af 14 i Viborg på det her tidspunkt, og kirkens liv var som hele samfundsordenen bundet til paven i Rom. Men i 1526 skete der noget i Viborg. En ny munk kom til byen. Hans Tausen, han er jo formodentlig en ung mand fra Fyn, som ikke ville være bondemand som sin far og ville gå en anden vej. Inden Hans Tausen kom til Viborg, havde han rejst rundt i Europa. Hans vej var blandt andet gået forbi Wittenberg, hvor han havde hørt og muligvis også mødt den store reformator Martin Luther. Efter hjemkomsten til sit kloster i Antvorskov på Sjælland, blev han imidlertid sendt til Viborg. Og hvorfor de sender ham til Viborg, det ved vi ikke. Måske fordi han skal slappe lidt af. Måske har han fået for mange gode idéer nede i Europa. Eller måske skal han simpelthen op og stramme disciplinen i Viborg i Johanniterklosteret. Det ved man ikke rigtigt. Til gengæld ved vi, at udfaldet af hans ophold blev noget andet end opstramning af klosterdisciplinen. Langsomt men sikkert så begynder der at blande sig en ny tone i hans prædiken. Han begynder at sige nogle ting, som virker lutherske, virker evangeliske, også virker oprørske, virker demokratiske. Han taler til almindelige folk på et almindeligt sprog, og lige med et er han blevet populær. Det er en mand, man tager til Viborg for at høre. Bystyret i Viborg lod Hans Tausen prædike i Gråbrødre Kirke, og selve omfanget af Gråbrødre Kirke i 1520'erne er i dag markeret af bøgehække her i anlægget Hans Tausens minde. I den lille kirke lod Hans Tausen sin menighed synge nye danske salmer, som munkene i klosterkirken til sidst måtte fortrække, fordi de simpelthen ikke kunne få ro til deres utallige bønner. Der kommer så mange mennesker og vil høre ham i Gråbrødre Kirken, at der ikke er plads. Og hvad gør han så? Han stiller sig ud på kirkegården. Man siger, at han stod på en hvid sten, som stadigvæk er her i Viborg, og så stod han ude i Guds fri natur og prædikede som en anden Johannes Døberen i ørkenen, så prædikede han for folk ude på kirkegården. Altså det, at han simpelthen forlader kirkebygningen og går ud i det fælles offentlige rum og taler Guds ord der, det er helt nyt, og det er meget forstyrrende for de gamle eliter i sådan en by her, hvor man er vant til at have en orden i kirken, og man har latinsk messesang og alle de her ting. Nu er det sådan set fuglesangen, der akkompagnerer hans prædiken. Som Luthers prædikener i Wittenberg var Hans Tausens også på mange måder anderledes og nyskabende. Begge talte ikke, som det ellers var almindeligt, om den vrede og dømmende Gud, men om Guds tilgivelse og Gud som en ven. Det er det, der tiltaler almindelige mennesker, at man ikke skal gå og være bange, men i og for sig, at Gud er den, der giver, den, der tilgiver. Men Tausens succes som reformator i Viborg skyldes ikke alene, at der var folkelig klangbund for budskabet om en barmhjertig Gud. Der var især 3 faktorer bag succesen. For det første, en grundlæggende utilfredshed med pavekirken. For det andet, en konge, Frederik den Første, der spillede et dobbeltspil. Og endelig for det tredje, en medierevolution, som Tausen udnyttede til det fulde. Det første først. Der er en vis utilfredshed med kirke og munkevæsen. Blandt andet fordi man jo har den idé, at Danmark og andre lande bliver udsuget af paven i Rom. Det er meget verdslige pavedømme, som næsten er umætteligt, hvad penge angår. Og der tænker man, at det ikke bedre, at pengene bliver her. Og er det nu også nødvendigt, at man har så mange munke og så mange gudstjenester og altre i de enkelte kirker for at redde folk ud af skærsilden. Og så fik Tausen også hjælp af kongen, Frederik den Første. Som fyrsten Frederik den Vise holdt en beskyttende hånd over Luther i Wittenberg, var Frederik den Førstes ageren med til at beskytte Tausen mod repressalier fra den katolske kirke. Fordi da reformationen i og for sig, den begyndende reformation, begynder at vise sig her, så får han jo ballade med kirken. Og så er det, at kongen siger, ja, men Hans Tausen, han bliver nu til min personlige præst. Han bliver til min personlige kapellan. Han trækker så at sige ud af sin orden og gøres til kongelig præst i stedet for. Og så er der ikke nogen, der kan røre kongens præst. Og det gør ham jo faktisk urørlig her i byen. Frederik den Første spiller jo et dobbeltspil. Han er blevet
konge efter Christian II har måttet tage til Nederlandene, og han er en ældre mand. Og han skal jo være en god katolik, og det er han sådan set på mange måder også. Men han har en forkærlighed alligevel for de her nye prædikanter. Den tredje grund til Hans Tausens succes i Viborg er den samme, som vi finder hos stort set alle succesfulde reformatorer og revolutionære gennem historien, nemlig hans sans for kommunikation og medier. Hans Tausen er ekstremt mediebevidst. Hele hans reformation består i nogle nye praksisformer. Han gør nogle nye ting. Og han ved, at hvis man skal have en reformation til at slå igennem her i 1520'erne, så er det vigtigste af alt, det er at have en bogtrykker bag sig. Fordi igennem trykket kan man komme vidt ud. Selvom folk ikke kan læse, så kan folk få læst højt. Man spreder de her flyveblade og flyveskrifter, som bliver virkelig noget, folk gerne vil have. Så Hans Tausen sørger for at få indkaldt en bogtrykker fra Stuttgart, som hedder Hans Weingarten, og han kommer til Hans Vingård her i Viborg. Og han kommer til at trykke op mod 20 skrifter her i 1520'erne, som er fulde af kritik af kirken, og som er importerede skrifter fra Tyskland, som er oversatte, men også nogle af hans egne fejdeskrifter. Og netop i fejdeskrifterne går Hans Tausen virkelig til bid mod de katolske biskopper i Danmark. Et af de bedste, det er det svar, som han giver til biskoppen i Odense, som har skrevet et brev til byrådene i Aalborg og Viborg om, at de skal passe på de her nye evangeliske. Han opsnapper det her brev, og så svarer han på det i et offentligt skrift, sådan så den diskussion, han ikke kan tage med biskoppen i Odense, den tager han i al offentlighed i dialogform i det her korte svar, som han kalder det, til biskoppens sendebrev fra Odense. Ved jer I skriftkloge og farisæere, I øjenskalke, som lukker himmeriget for menneskene. Selv vil I ikke derind, og I vil ikke lade dem indgå, som gerne vil. Og det vil sige, at han ligesom WikiLeaks, han gør det, som er hemmeligt, det gør han tilgængeligt for alle. Hans Tausen som en tidlig Julian Assange? Ja, hvem skulle have troet det? I 1529 kalder kong Frederik I Hans Tausen til København, hvor han skal være præst. Og der er Viborg blevet reformeret. Der er Viborg som by gået over til reformationen. Hele landet udenom er ikke gået over til reformationen. Men det er det mærkelige ved den her tidlige reformation, at der er enkelte byer, som er gået over til reformationen, mens hele landet sådan set stadigvæk er katolsk.